Klipper vi bare en forkert ledning, så ryger infrastrukturen til hospitalet. Velkommen til. Jeg hedder Morten Lind Jensen, projektchef ved Kenko Carlsen. Det er mig. I skal ringe til, hvis jeg har et projekt, der ligner det, vi nu skal se. Vi står her i Hvidovre for Vestegnens Kraft-Varme-selskab, hvor vi har skåret to store kedler ude på ganske kort tid. 7 uger har vi haft i alt. Når vi kommer i gang med et projekt som det her, så virkeligheden fanger og siger, at der er en masse udfordringer. Vi har snitflader som el, og vi har vand, som også skal håndteres. Næste udfordring har været, vi har indgangen til kedelcentralen, har ikke kunne bære de maskiner og container. Så vi har måttet bygge ramper, som aflaster trykudligner plateauet. I forbindelse med nedrivning har vi skulle passe på nogle ting. Blandt andet de to kørende gaskedler her. For at de kan køre på naturgas, skal de have frisk luft. Vi har projekteret og hjulpet bygherrer med en løsning på at bygge nogle filterkasser, som er monteret med præcistat, så vi kan sikre, at støvet bliver filtreret fra. Vi er gået ned under i kælderen under de to kældre, vi fjernede. Hernede har opgaven været, at vi skulle have pumper, vi skulle have blæser, røggaskanaler og andet ud, der forsynede eller var forsyningslinje til kedlerne. Vi har skåret tingene i stykker for at kunne håndtere dem. Ganske små stykker. Vi har kvæg vores nedhejsnings- og ophejsningshul skulle have stykkerne ned i en meter gange en meter. Både på grund af tyngde, men også på grund af ophejsningshullet. Vi har kunne hejse småsmaskiner ned igennem hullet og håndtere tingene, men ellers har det været meget med håndkraft. Vi står foran en eltavle. Ja, en af eltavlerne, som bevidner kompleksiteten i sådan et anlæg her. Der er rigtig meget kabelføring, og der skal passes på. Eltavlen er fortsat i drift og har været det under nedrivningen. Med en opgave i den kompleksitet er det vigtigt, at hele holdet er klar over, hvad de skal og hvad de ikke skal. Klipper vi bare en forkert ledning, så ryger infrastrukturen til hospitalet. Vi har været god sparringspartner for bygherre, og vi har løst sagen til UG. Kryds og slange.